Min rolle som chefsygeplejerske her på afdelingen, det er, at jeg er leder for ca. 300 medarbejdere og 7 mellemledere. Så det består i at udvikle processer og udvikle mennesker. MMT-uddannelsen den er givende for mig i mit arbejde, fordi at fremtidens udfordringer kalder på udvikling og innovation og integration af teknologier, og det bringer MMT meget stor kendskab og kompetencer indenfor. Et hospital er et sted, hvor der er en masse højteknologi hardware, men det er også alle vores patientforløb og alle de processer, vi har i hospitalet, er jo også teknologiske og sammenhængende. Og der tror jeg, at mange af de ting, man lærer på MMT, kan hjælpe os til at få optimeret vores processer. Jeg kan bruge min viden fra MMT til at få en større forståelse og analyse af min organisation, få en større forståelse af sammenspil og ting, der hænger sammen, både systemer, strukturer og processer, som gør, at jeg bedre kan planlægge forandringer og implementere forandringer og også være lidt fremadskuende i forhold til fremtiden med nye teknologier. Det er også meget berigende for mig at læse MMT, fordi jeg læser med nogle helt andre typer ledere, end dem jeg er vant til at omgås med. Det er ledere med en baggrund inden for teknologiske uddannelser, det er ingeniører, maskinmestre og officerer fra forsvaret, så de har en helt anden baggrund, end jeg har. Jeg tror, der er mange, der tror, at MMT det er sådan noget for virksomhedsejere i det private, men vi er jo også en produktionsvirksomhed. Vi kalder det så bare patientaktivitet, og der er rigtig mange af de teknikker og de ting, som man lærer på MMT, som jeg tror, vi kan drage nytte af i fremtiden. Fremtidens udfordringer, især også inden for min branche, kalder rigtig meget på, at man udvikler, innoverer og integrerer nye teknologier. Og derfor mener jeg, at MMT-uddannelse er den rigtige til at kaste lys på at få blive kompetencer til, hvordan er det egentlig, vi samspiller med teknologi i al den brede betydning af, hvad teknologi kan være. Så derfor vil jeg anbefale MMT.